go. Og så vil vi gerne have hørt noget larm for især feltet, der kommer op. Vi havde jo altså ikke nogen danskere med i den første uge, og så kommer feltet, altså bullerne op i Ejkis Bakke, hvor vi har alle danskere på siddende. Og der skal vi altså have noget med, noget larm, vi skal have en dansk medalje. Hvis vi skal have en dansk medalje, så skal de her feltet altså op og i kontakt. Vi har i øjeblikket en tidsforskning på 20 sekunder, 21 officielt. Så er der altså heller ikke længere op til de forreste, og vi ser altså danske ryttere faktisk sidde glimrende placeret frem foran. Søren Andersen sidder der, og Søren Kram Andersen, som jo altså er en hurtig mand på stregen. And the margin is only 20. You can see this, of course, is sammenhold i segmentgruppen, når jeg kommer hen over toppen af Slotsbakken, ser det ud til nogenlunde sammenhold i hvert fald. We are watching our juniors right now on course, as you can see them as our juniors. These are very young riders. You know, Guillaume Martin, who's in the breakaway, was born in 1993. Think about how